Hvad så, lige gaming ammunition? Du er mig, Stefan. Velkommen tilbage til Assassin's Creed Syndicate. Og vi skal gå i gang med de her dronningemissioner. Nu ved jeg ikke lige, hvor mange der er. Men det er simpelthen det, vi skal. Jeg skal lige se, om jeg mangler noget. Gør det? Nej, det gør jeg sgu ikke. Det var da dejligt. Det var da herligt. Ja. Lad os lige prøve at kigge. Dronningemissioner, de er lige her. Nu siger jeg dronningemissioner, men jeg ved ikke, hvor mange der er, men ham, jeg spiller GTA med, der hedder Søren, han siger, han spiller nemlig også Syndicate, han siger, mener jeg, at der er, hvad fuck laver du? At der er 4 missioner. Det mener jeg, han sagde. Jeg er ikke sikker. Det ser ud som om, at folk gerne vil have, at jeg spiller videre på Syndicate, så det vil jeg selvfølgelig gøre, og jeg vil også på et tidspunkt går i gang med den nyeste DLC, der hedder Jack the Ripper. Men nu går vi lige i gang med det her, selvfølgelig. Skal vi se her. Queen Victoria Memories Operation Dynamite Boat. Stop a new Templar faction from bringing dynamite into London. Sure thing, Johnny. We will do our best. Og det er cirka en... et par dage siden, jeg har spillet det her spil sidst. Så nu må vi se, om jeg stadigvæk kan finde ud af det. Eller jeg har fuldstændig glemt controlsene. Det må vi jo se til. Hello, my newly honored friends. Your Majesty. We understand that with Crawford Starrick gone, a certain secret society finds itself searching for leadership. An upstart faction seeks to enter London and seize power. Do you feel your life is in danger, ma'am? No. Rather, I fear that the people of this grand city may suffer. I call upon you to foil this traitorous plot. You can depend on us. You will meet my loyal aide at the docks for instructions. Your work begins immediately. Cool. Jeg ser frem til vores samarbejde. Dronning af England. Så ja, det vil bare gå i gang. Det glæder mig til. Rigtig meget. Jeg har ikke glædt mig til de her loading screens. Men det er hvad det er. Speak to Fleming. Fleming. Fedt navn. Nu skal derover. Godt. Det er sgu da meget fedt. Kom i gang med det her lort igen. Jeg tænkte ikke, at folk de faktisk gad se mere Assassin's Creed Syndicate. Men da jeg uploadede det sidste afsnit af kampagnen, der skrev folk, at I gerne ville se mere. Det var jeg selvfølgelig glad for, fordi jeg elsker det her spil. Elsker Assassin's Creed. Helt tosset med det. Men lad os tale med Fleming. Hej Fleming. I am Alfred Fleming. I run Her Majesty's Secret Service. First things first, we need to clear the area of anything that might alarm the enemy. Like that police carriage. Would you kindly dispose of it? Sure thing, Johnny. Okay. Det virker til at være for nemt, eller hvad hedder det, for nemt til at være sandt. Skal du med? Eller går du din vej, Fleming? Jeg tror, han går sin vej. Out of the area. Så prøver vi da bare at køre den lige herop. Måtte det være fint nok. Gør det ikke? Jo. Get out of this vehicle. Get out of the vehicle. You motherfucker. Det var den ene ting. Cool. Så vi ser, hvad Fleming han har at sige nu. Han kan sikkert finde flere ting til os. I need your help to do this. And I need your help to do that. This and that. Agents are here, disguised as civilians. Get them into position for our ambush.
Okay. If we must, we must. Okay. I've something I need you to do. Good. Reach vantage point. Well, defend the area. I could use your help. Okay. We have work to do. So, probably see. Reach the vantage point. Very different vantage point. What? Det døde jeg ikke, tror jeg ikke. Jeg tror ikke, jeg gjorde det rigtigt. Jeg kunne ikke se noget vantage point. Fuck's sake. Starter godt. Det er typisk mig. Air assassinated from a crane. Oh no. Oh no. Holy shit! Holy shit! Kan jeg skyde mig derop? Kan jeg selvfølgelig ikke. Smukt, smukt. Vil du gå ned? Nå. Jamen, så må vi jo bare gå i krig egentlig. Air assassinate from Ukraine. Så må jeg jo lige hen til en gran. Det kan ikke være anderledes. Prøver den her. Han er level 10, ham der jeg skal dræbe. Er det ham, jeg skal assassinate fra en kran? Det tror jeg, det er. Fight. Så kan de lige lege lidt. Må de gerne. Jeg skal jo ikke gå med mig. God bang it. Jeg troede alle sammen, de ville gå i krig. Med. Kom nu. Dem her. Tag dem. Tag dem. Okay. Kom nu. Jeg tror, de går i krig med dem stille og roligt. Okay, hvor er vores mand henne? Han er der og... Nej. What the fuck? Der er sgu da mange level 10. Nå nej, det er min mand. Okay, okay. Fuck mand, jeg er forvirret. Dang it, mine mænd, de skulle da pisse. Ham er da stærk. Level 10 alle sammen. Slap dog af. Okay, så tror jeg, vi tager ham her. For en crane. Den skal vi altså lige have. Nu har jeg ikke rørt en finger. Så hvor fanden er han? Han er der. Lige snart den her drejer rundt. Ja tak. Yes. Håber jeg, vi når om til ham. Please. Please. Det kan vi godt, det her. Nej. Det tror jeg. Jo, det gjorde jeg sgu. Fedt. I did it. Thank you, you can go. Det er deres leder. Ba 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 da da ba da ba da ba da ba da. Ba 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 da da ba da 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 da. Bing, bam, bu ba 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 da. Bing, bang, bu ba ba bam. Fuck man, han er sgu da hurtig. Alarm bell in this area, I don't fucking care. Jeg fik et chok. Fuck man. Jeg tænkte ikke, det var det, han lavede. Nu kommer han jo herom igen. Ej. Why do you have to be like that? I didn't ask you to. Hvor er han? Der, der. Shit. Nej, jeg havde ham jo lige. For fuck's sake. Smukt. Kan de komme hen til mig? Sådan. Sådan. Do you care to tell me your plans? Go to hell. Now, now. Steric may be dead and gone, but the Templar Order will never die. We will rise again, like a phoenix from the ashes, and bring the world to its knees. Yes, well, best of luck with that.
Sure thing, Johnny. What's that? Det bliver dronningen, der kommer til at lede det lort. Deliver. Shove in. There you go. Fordi dronningen længe leve. Thank you. I'll carry on from here. Okay. Thank you. Do let me know if he says anything interesting. Of course. Det er sgu da fedt nok. I like it. Og vi klarede den der assassinate. Air assassinate from a crane, selvom det kom til at se lidt sjovt ud. Men det gik. Det tæller alt sammen. Godt, så prøver vi at gå videre. Skal vi bare hen til dronningen igen? Oder was? Oder was, oder was, oder was, oder was? Det er her, ja. Operation Locomotive. Så det hedder den næste mission. Men som jeg sagde inden vi startede missionen her. Jeg går også i gang med alle dem her. Charles Dickens. Charles Darwin. Så videre. På et tidspunkt vil jeg også livestreame sidemissioner og sådan noget der. Eller hvor jeg samler helix objekter og, eller hvad hedder det, helix glitches. Og åbner kister og sådan noget, ligesom jeg har gjort før. Så det bliver fint nok. Skal vi lige se. Vi kan jo egentlig lige så godt fast travel herud. I think that we will do that. Og jeg ved ikke, det kommer nok til at tage så lang tid, det her fast travel, det plejer det at gøre. Så jeg vil da gerne sige tak for, at folk stadigvæk har interesse i Syndicate. Det har jeg i hvert fald, jeg har lyst til at spille hele tiden. så det er jeg selvfølgelig glad for, og jeg glæder mig til at spille Jack the Ripper DLC'en. Og se hvad det er for noget. Det er jo noget med noget gode og... Jeg ved ikke hvad. Men det vil jeg simpelthen begynde med, når vi er ved at være færdige med det her dronninge halløj. Where are we supposed to go? We are supposed to go here. Vi skal derhen. Godt. Så tror jeg lige, at jeg smutter ned af her. Yes. Jeg synes dronningen, hun er så sød. Hun virker bare så venlig. Som sådan en bedstemor. Nu håber jeg ikke, de her de er sure på mig. Jeg kan ikke se hvorfor. De skulle være sure på mig. Det er de heller ikke. Godt. Perfect. Jamen så må I hygge jer, fedt og BR mennesker. Må jeg komme ud her? Må jeg komme ud? Tak for det. Ja, så er han selvfølgelig sur på mig. Great. Hvordan kommer jeg derop? Er det ikke bare der? Jo, det er det. Skal jeg ikke blive sur på mig, bare fordi jeg skover dig lidt? Den kommer jeg nu ud der. Er der ikke lukket her? Nej, kan jeg godt. Kan jeg godt? For helvede, når man er i level 10, så kan man alt. Det er lige meget. Så deres mission, den hedder Operation Locomotive. Stop the Templars from sending a train full of dynamite into a crowded station. Okay, sure thing. Has attempted to force a confession from your prisoner. The miscreant refuses to talk. Will you speak to the villain and learn his secrets? Leave it to me, your majesty. Sure thing, your majesty. I will do everything I can do to protect you from these barbarians. Lad os se, om vi skal til at skubbe ham igen. Ja, det skal vi, så bliver han jo sur. Stupid fucking animal. Nå. Jamen lad os så komme derhen, 300 meter. Kan jeg komme op her? Kan jeg godt tænke mig. Kunne det i hele taget godt tænke mig at komme ud herfra igen? Jeg må det.
Må jeg komme derover? Må jeg det? Tak. La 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 la. Westminster. Jeg tror, at nogle af jer har set, at jeg er begyndt med en anden kampagne også. Black Ops 3-kampagnen. Når den her video den bliver uploadet, så ved jeg ikke lige, hvor langt jeg er nået med Black Ops 3-kampagnen. Men jeg vil sige til jer, der ser den her video, og som også følger med i Black Ops 3-kampagnen, jeg er ikke sikker på, at jeg gennemfører Black Ops 3-kampagnen. Fordi hvis jeg skal være helt ærlig, så synes jeg ikke, det er særlig sjovt. Jeg synes, det er for bare det samme, man laver hele tiden. Altså, skyd ham her, skyd ham her, skyd ham her, skyd dem her, skyd ham her. Altså, jeg synes, det er sådan lidt kedeligt. Men når jeg bliver god nok til det, så så vil jeg gå i gang med Black Ops 3 multiplayer. Det skal jeg øve mig på. Jeg gider ikke uploade en masse videoer, hvor jeg bare er røvdårlig. Så det skal jeg øve mig på. Men nu må vi lige se med Black Ops 3-kampagnen. Hvor langt jeg når på den. Alright, vi skal have en. Må jeg komme ned her? Åh, tak for det. Vi skal fight ham der. What? Why skal vi fight? Hvorfor skal vi fight ham? Det er dumt. Severely about the head and shoulders, or can we simply talk? What do you want from me? Might as well. The order was to load a train with explosives at Westminster. It'll detonate before reaching Southwark Station and kill everyone aboard. Uh-oh. You people and your damn dynamite. When does it happen? It's the next train. It should leave at any moment. Uh-oh. Der er kraftedeme tid på det lort her. Så må vi hellere skynde os. Så skal vi finde en hestevogn. Må jeg låne den her? Så vil jeg meget gerne det. That's it. In the morning. Oh shit. Okay. Oh nej, fuck. Det er to. Derop. Fuck. Hvordan kommer jeg derop? Oh nej, lad nu være. Jeg vil gerne derop. Må jeg gerne komme derop? Tak. Åh oh, nej, for fuck's sake, mand. Stop tog. Tog, stop. Jeg kan ikke løbe hurtigere. Åh oh, nej. Det klarer jeg aldrig, det her. Det går alt for langsomt. Eller jeg løber alt for langsomt. Åh, oh, kom så, du har der. Du har den næsten. Åh, oh shit, der er lang vej, mand. Nu er vi aldrig det her. Nu er vi aldrig det her. Åh, oh, han er level 10, mand. Slap nu af. Sådan. Oh my god. Fuck, man. Nej. Kan vi nå det på 40 sekunder? Jeg tvivler. Ah, 30 sekunder. De når godt nok lige at... Må jeg komme ned her? Ah! Shit! Kom. Ah. Det var ikke det, jeg ville. Tror jeg. Var det rigtigt, det jeg gjorde? Det var det. Godt. Blev lige hurtigt i tvivl. Okay. Huha. Vi nåede det lige på et fucking hængende hår. Jeg tror seriøst, der var 9 sekunder tilbage eller sådan noget. Dang, girl. Jeg var lige ved at være bange for, at jeg gjorde det forkert. Nå. Så lad os fjerne os. Så vi kan komme hen til dronningen igen. Lad mig se.
Yes. Så ud til, hun er klar til at lege igen. Huha, stadigvæk rystet over den her mission. Lad mig lige se, om der er noget, jeg skal have opgraderet ind i gang upgrades. Nu er jeg ved at få lidt penge igen. Rook carriage, training rooks. Det koster 20.000. Det synes jeg bare ikke lige, jeg har lyst til. Jeg tror, jeg tager den her insiders. Så politiet de er sådan lidt ligeglade med, hvad vi gør. Naturally, the name of Ryan's by fear to heart of your enemies won't initiate conflict with you in the streets. Åh, man, det kunne være rart, det her. Har jeg lyst til at bruge 7.500 på det? For fuck's sake, det kunne være rart. Jeg kan godt se, selvom jeg har genført spillet, så er der faktisk meget af det her, jeg mangler. Jeg tror, vi tager den her. Fuck, man. Det synes jeg alligevel, det er værd at bruge 7.500 på. Nå, men vi tager tilbage til The Queen. The Queen of England. Vi fast traveler. Det var det, jeg ville. Yes! Fast travel, for fuck's sake.